Velkommen tilbage. Så nu skal vi i gang med den video nummer 2. Og emnet her, som jeg sagde fra den foregående video, det vil være at fortælle noget om, hvad er en balance. Og inden jeg nu vil fortælle helt præcis, hvad den indeholder, så kig lige en gang på den her lille vægt heroppe. Hvorfor er den vigtig lige at forstå? Jo, for som ordet siger balance, så er der jo selvfølgelig noget, der skal balancere. Og hvis I kigger på vægten, så står der noget, der hedder debet og kredit. Det er nogle udtryk, man bruger til regnskab. Debet, det er venstre side. Der vil jeg gennemgå herover virksomhedens aktiver, altså virksomhedens værdier. Og kredit, det er det, der står over i den anden side af balancen. Det vil være passiverne. Det er, hvordan man egentlig har fået finansieret virksomhedens værdier. Se, det der er tricket, når jeg gennemgår den balance, det er jo, at der meget gerne skulle stå det samme herovre under aktiver, som der skal stå under passiver. Og nu vil jeg så gennemgå balancen, så du kan se. Jeg går lige herhen og trykker den lidt ned. Sådan. Se, en balance i modsætning til resultatopgørelsen, så er det på et bestemt tidspunkt om året. Man kan rent faktisk lave en balance i dag, for eksempel her den 22. marts. Men man kan rent faktisk også gøre det, at man venter til den 31.12. Så det er bare en opgørelse over, hvad har man af værdier på et bestemt tidspunkt, og hvordan er de værdier finansieret. Men lad os nu starte med værdierne først. Det kalder vi i øvrigt for aktiver. De står herovre i debetsiden. Og der er forskellige værdier. Der er nogle værdier, som biler og inventar, som man har over flere år. Så vil der være noget varelager. Varedebitorer, det er, hvis vi har nogle penge til gode hos kunder. Noget kassebeholdning og noget bank, det vil være sådan noget, der skifter karakter hele tiden. Man kalder det også omsætningsaktiver, fordi de skifter karakter. Men lad os prøve at løbe dem igennem. Her har man en værdi for biler for 200.000. Det vil sige, det er anskaffelse af biler, altså nye biler, hvor vi over i resultatopgørelsen havde en vedligeholdelsen. Så er det herovre i balancen. Spørgsmål om indkøb af biler, og hvor meget vi har i værdi på biler. Her er det for 200.000. Inventar. Ja, det er sådan noget, hvis man kigger rundt i lokale. Det er jo borde, stole, computere. Det vil jo også ude i et supermarked for eksempel være deres fryser. Og det kan være reoler, og det kan være sådan nogle slags ting. Lamper for den sags skyld også. Det vil være inventar. Her har vi for i alt 300.000. Og så kommer det, som jo egentlig er det bærende for, at vi hele taget kan sælge nogle varer. Vi kan jo ikke sælge nogle varer, medmindre vi har købt nogle varer hjem. Og når vi køber varer hjem, så lægger vi dem selvfølgelig ind på vores varelager. I alt er der købt hjem for 800.000. Og det er så for lige at spænde til resultatopgørelsen, så er det jo meningen, at vi skal sælge de varer, så når vi har solgt dem, så bliver de her varer fra varelageret fjernet fra lageret, og så bliver de gjort til vareforbrug over i resultatopgørelsen. Men nu holder vi os til balancen og kører videre. Det næste, det her ord har du nok ikke hørt før. Varedebitorer. Varedebitor. Ja, varer, det kan man næsten sige, det er nogle varer, vi har solgt. Og debitor, det er nogle penge, vi har til gode. For det er jo sådan nogle gange, når man sælger til nogle virksomheder, så får man ikke penge kontant. Så man laver nogle betalingsbetingelser, der hedder 30 dage, eller måske endnu længere. Og det vil sige, så har vi nogle penge til gode. Her har vi til gode for i alt 1 million kroner. Så skal vi også lige have nogle penge til at kunne betale, så hvis der er nogle småting, vi skal købe. En kassebeholdning for her 50.000 kroner. Og så har vi nogle penge stående i banken til, hvis vi skal betale vores leverandører, eller vi skal betale lønninger, eller andre omkostninger. Der er for i alt 150.000. Og se nu her. Nu gør jeg det, at jeg tæller alle mine værdier sammen. Altså 200.000 plus 300.000, 800.000, 1 million, 50.000 og 150.000. Og vupti, så får jeg værdier i alt, eller aktiver i alt, for 2.500.000. Se, så kan man spørge sig selv, hvem har nu finansieret, altså betalt, for de værdier, de har her i virksomheden? Der er 2, der betaler for de værdier. Så lad os nu lige gå over i passivsiden. Det er jo også det, vi kalder kredit. Det er de penge, ejeren har skudt ind. Enten de penge, han startet med at skudt ind, eller hvis han har fået nogle overskud fra de tidligere i år, så bliver de lagt til egenkapitalen. Og vupti, her har vi 1.250.000. Men det er ikke kun ejeren, der er finansieret
de 2,5. I kan se, at han har finansieret cirka halvdelen. Okay? Resten har han lånt. Og hvem er det så, han har lånt af? Prøv så at smage igen. Varekreditorer. Herover der havde vi varedebitorer. Det var penge, vi havde til gode. Så kan I næsten vende den på hovedet. Så en varekreditor, det er en, vi har købt varer af på kredit. Så det vil sige, at vi får altså også kredit hos vores leverandør. Og vi har fået kredit i alt for 900.000 kroner. Så kan man sige, jamen hvem har vi også lånt af? Der kan I se, der står andre kreditorer. Ja, varekreditorer, det er jo dem, vi har købt varer af, som vi skylder. Så alle andre kreditorer, som har været med til at skyde penge ind i virksomheden, dem kalder man andre kreditorer. Lad mig give et par eksempler. Herover havde vi for eksempel, hvor der stod biler 200.000. Jamen det kunne da godt være, at vi havde været over hos bilforhandler og sige, kan vi få noget kredit? Så ville han høre under andre kreditorer. Det kunne også være, at vi havde købt nogle borde og stole eller computer på kredit. Altså det vi kalder inventar. Og det vil også være under andre kreditorer. Eller det kunne være for eksempel, hvis vi havde fået en revisorregning, vi ikke har betalt nu, så vil det også være andre kreditorer. Men lad os lige se i gang. Det vil sige, at vi har altså selv skudt nogle penge ind, 1.250.000. Vi har 2 gældsposter i form af varekreditorer og andre kreditorer. Nu lægger vi de 3 tal sammen. Og vupti, prøv at se, det giver 2.500.000. Og så er spørgsmålet i henhold til den vægt, jeg viste jer før. Er der balance? Ja, det er der. Og det vil sige, når virksomheder laver en balance, så skal det stemme. Det vil sige, at aktiverne skal være det samme som passiverne. Er det ikke det, så er man begået en fejl. Så er nogen, der vil sidde og sige, jamen hvis nu de 2 tal så bare stemmer, har man så lavet alt rigtigt? Nej, det er det ikke. For man kunne jo have bogført forkert på nogle forskellige konti, men det vil jeg ikke forklare dig om i denne her video. Her vil jeg bare forklare, hvad indeholder en balance, og den indeholder som sagt aktiver, værdier, som I kan se for i alt 2,5 millioner, og hvordan disse er finansieret i form af egenkapital, okay, 2,5 millioner også, og se venner, det balancerer. Nu vil jeg våge at påstå, at du er klar til at kan lave en opgave, som hedder 3A, som er en balanceopgave for Mikkel Styrerige. Kan du lave den nu, så er det godt. Kan du ikke, så kommer du som sagt her til næste erhvervsøkonomi-time, og så vil jeg hjælpe dig med at løse den opgave. Men rigtig god fornøjelse. Og så lige en ting, inden jeg slutter af. Hvis du ikke helt har fanget det, jeg har sagt endnu, så kan du jo bare spole mig tilbage, både video 1 og video 2. Og har du stadigvæk fanget det, så kan du gå ind på Troikas hjemmeside, eller som sagt der, hvor du laver opgaverne. Der ligger forskellige ting. Og der kan du selvfølgelig også se nogle videoer omkring det til. Men nu vil jeg sige tak for nu. Rigtig god aften.